Det er hun. Ja, som Henrik siger, hun har røverøv. Så blev det Esthers tur til en lørdagstur. I det her gode vejr. Og Esther skal jo, eller hun er jo en, eller hun skal blive til en jagthund. Men nu er vi egentlig bare nede for at gå og slappe lidt af og hygge os. Det gør vi altid om lørdagen. Der går vi bare og hygger. Hun er jo en fin lille en. Jeg er jo helt vild med de her små hurtige hunde. Hun er en rigtig sød hund. Da hun kom, der ville hun egentlig ikke rigtig tage godbidder i stimuli. Det vil sige, det har vi så ikke oplevet med hende. Hun har taget dem for dag et. Og vi er jo i stimuli nu. Vi er der. Vi er simpelthen i høj stimuli. Vi er det, hun er lavet til. Det er jo der, vi går nu. Vi er i det. Det er tivoli, det her. Nej, nu er hun fået færden af noget. Nå, for søren. Nå. Kan I nu have en god lørdag derude?